Sammen med 8 andre aktionærer tabt 110 millioner kroner på Claus Riskærs finanscirkus. Hård vestlig valuta strømmer ind i Ungarn, og hjulene snurrer som aldrig før, men prisen for den fremgang er sociale konflikter. De fra Aarhus, dem her, de kalder sig Café Kølbert, og de lever faktisk af at genere andre mennesker. Og nu til bombedrabet i København sidste uge. Mange mærkelige måder, man kan tjene penge på. Nu skal de møde nogen, der faktisk lever af at være ualmindelig uforskammede. De tjener penge på at genere andre mennesker. Navn er Hjortsøj, og jeg vil være at finde lige omkring bordet hele aftenen. Så skulle I mangle noget, og det være sig mandlig opmærksomhed, frue, eller noget lignende, så siger de til. Det var da service. Det her, det feder jo ikke. Måske bedre at spise sig med i det. Så. Det er godt, I hørte os feder. Ja, det. Prøv lige at være stille, ikke også? De hedder Café Kølbert. Navnet stammer fra en næsten uddød, korthalet nordsvensk bæver. De kommer fra Aarhus og tager rundt i hele landet for at servere for og genere middagsgæster. Her går det ud over 300 bibliotekarer. Nu i aften er det pæne mennesker jo, men det er tit både betjeningen. Ja, betjeningen. Det er en ubehøvlet her. Men er til, at der både dans og drukkenskab og herrer med åbne skjorter. Jeg synes også, at personalet over for dem, og især over for gæsterne, er en anelse uforskammet indimellem. Jeg håber ikke, de er uforskammet over for mig i hvert fald. Men over for gæsterne er det i orden at være uforskammede høflige, som Kølbert-folkene selv siger. Og de pæne mennesker elsker det tilsyneladende. Sådan. Så er vi over de problemer. Den aller sidste dans, før vi går hjem, før solen og en ny dag bryder frem. De unge Kølbert-folks blanding af rendyrket underholdning og den specielle måde at servere på, har det sidste halve år givet dem så meget at lave, at det, der startede som en hobby, nu er deres levebrød. Og at dømme efter dette selskabs reaktioner, er det en stor succes. Så har de vist rigeligt, ikke sandt? Hold nu lidt hus med det. Hvis der er nogen, der er interesseret, så kan jeg eventuelt springe ned i grillbaren og hente lidt ordentlig mad. Kunne de lige holde den for mig et øjeblik? Ja, vi slutter med en ualmindelig generende lørdagsvejrudsigt.